Oliver, vær klar, Oliver! Nobi! Warum? Oliver. Kevin. Shit, Digga, du. Jana. Det er som vores mest rutinerede mand, der laver den der. Nej. Han brænder ham, da han kan ikke stå på pressen. Ja! Så er det jo den sønderjyske, de gennemtæskede Smidtland her. Prøv at høre, I nåede slet ikke så langt.
Og I har anden plads af det. Løb nu, løb nu, løb nu! Nej, det er fint. Oh. Og så lidt. Så vi en helt ud på banken. Nej. Jo, der er godt mål. Du spiller meget til næsten som midterforsvar. Nej, den mindste mand kom. Der er gode, altså de ser fem hold også ind i deres følge. Ja. Nej, jeg er ikke offside. Nej. Der er heller ikke offside. Der er han lige ved at dumme. Han er i tvivl. Ikke lave straffe. Der er målspark. Ja tak. Kommentation. Spil nu. Spil nu, inden det går galt. Ja. Der så står han. Nej. Så skal det være et rødt kort. Du skal det. Det er en god vold, det der. Og så prik. Okay.